Velkommen til Christiania TV. Det er i dag fredag den 17. maj, og vi står her ved hjørneindgangen ude foran Kulturcaféen. Og vi skal på en tur rundt på Christiania og se, hvad der sker. Hvordan Christiania ser ud her efter lukningen af Pusher Street. Er der folk? Er der besøgende? Hvem ved? Vi finder ud af det. Men til at starte med, så har vi fundet Lenny fra Kulturcaféen. Og hej Lenny. Hej. Hvordan har din dag været? Dejlig. Jeg åbnede caféen her, og vi er begyndt at få rigtig meget besøg af CG, der sidder her lige nu, som får en god deal hos os, og vi laver frokost til dem. Ja, så jeg har haft mange gymnasieelever. Og CG er, for dem der ikke er indforstået? Nå ja, Christianshavns Gymnasium, der ligger lige rundt om hjørnet. Ja, og de har ikke nogen kantine. Ah, så de kommer herover for at få frokost? Ja. Frokost og kaffe og croissanter. Ja. Helt sikkert. Hvordan har lukningen af Pusher Street påvirket jeres forretning? Egentlig ikke vanvittigt meget, synes jeg. Fordi det er lidt et andet klientel end folk, der kom på Pusher Street. Vi har i Kulturcaféen. Jeg tror, at det, der har påvirket vores forretning mest, er den renovation, der er i gang med at ske i hjørneindgangen her, som gør, at den indgang, der er tættest på os, ikke er åben lige nu. Men ellers synes jeg egentlig stadig, vi er ret godt besøgt. Altså, der kommer stadig turister, og folk, der drikker kaffe. Og vi har stadig vores kulturarrangementer. Apropos jeres kulturarrangementer, kan du fortælle lidt om, hvad det er for nogle arrangementer, jeg har her? Ja, jamen vi har lidt forskelligt. Vi har yoga hver anden søndag. Så har vi kroki en gang om måneden, både med lær og hvor man tegner. Så har vi lige nu en del workshops omkring CBD. Ja, så har vi et brætspilsklub og Dungeons and Dragons klub og strikkeklub. Ja, og mange flere ting. Hvilke dage har I strikkeklub og Dungeons and Dragons klub, hvis nu folk sidder og tænker, det vil jeg her gerne være med til? Strikkeklub er hver onsdag, og hvis man kommer med strikketøj og strikkepinde, så får man 20% på alt. Og Dungeons and Dragons klub er noget, vi sådan, annoncerer på vores Instagram, lige inden at det sker. Det er lidt sjældnere. Det er mere sådan pop-up-agtigt. Ja, lige præcis. Jamen helt sikkert, Lenny. Mange tak, fordi du lige tog dig tid til at snakke med os, og så håber jeg, at I har en fortsat god dag med masser af kunder. Det håber jeg også. Det er jo dejligt vejr. Det må man sige. Fedt, du lige kom og snakkede med os. Så tak. Det var Lenny fra Kulturcaféen. Vi vil prøve sådan stille og roligt at bevæge os videre og se, hvad der er. Så er der en masse gymnasieelever. Der sidder der også en ung mand herovre. Undskyld, ung mand. Har de lyst til at snakke med os? Har de lyst til at komme og snakke lidt med os? Kan jeg ikke bare sidde her? Jo da. Hey, mand. Ha. Hallo. Hvad så? Wow, der er langt ned. Godt at se dig, Christian. Hvad bringer dig herud på Christiania i dag? Jeg har musikstudie lige herinde ovenpå. Så, og jeg er ved at lave sådan en rigtig kedelig backup på min computer. Og så, hvis jeg ikke engang laver noget, jeg bare skal sidde og glo, så vil jeg hellere bare sidde hernede. Så kan man få en lille limonade og sådan noget, det er jo skønt. Det er altså også en god idé. Ja. De har også en god kaffe derinde, hvis det er. Jeg drikker meget af det. Og maderne er gode, og det hele er godt. Det hele er faktisk fantastisk. Mm. Hvad med dig? Hvordan synes du, det er at være på staden her, efter at Pusher Street har lukket? Rimelig meget det samme, faktisk. Jeg kommer ikke så meget i Pusher Street, for at være helt ærlig. Og har ikke gjort det mange år, så det betyder ikke så meget for mig. Du har stadig studiet. Ja, ja, præcis, præcis. Udover at lave backup af din computer, har du så nogle spændende projekter i gang deroppe? Ja, jeg laver musik med en, der hedder Raske Penge. Og ja. Vi er jo, der kommer snart en single, og vi er ved at lave alle mulige musikvideoer og en plade. Og det er det, der er gang i deroppe faktisk. Det vi nice. Koger på. Ja. Dårlig timing, når solen er så god og sådan noget, men altså sådan er det. Ja, så bliver det nødt til at gå i studiet alligevel. Ja, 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 du kender det. Sådan er det. Ja. hvornår kommer jeres single så? Jamen, det er inden for en lille måned, tror jeg. Vi har lige sendt den til sådan en mastering mand, og så skal det bare lige, så er det sådan noget med Spotify, når man skal uploade, så tager det tid, åbenbart. Ting tager tid. Ja,
før man kan komme på sådan nogle spillelister og alt sådan noget. Før man kan gøre det bedste for sig selv, så tager det tid. Så derfor så går det lige lidt tid. Men den er sendt afsted, så... Den er simpelthen færdig. Ja, ja. I gamle dage, der var den blevet sendt til pressen. Ja, eller bare YouTube. Ja. Med det samme. Helt sikkert. Jamen, Christian, fedt, vi gad at snakke med os. Ja, selvfølgelig, mand. Og, undskyld, vi er kommet for at crash jeres interview. Ja. Nej, det skal du, det skal du sgu ikke undskylde. Oh, jeg håber, det kommer med. Ja, jamen, helt sikkert. Halløj. Og så prøver man. Hej. Hey. Laver I der? Ja, vi sidder og laver et interview, er det... Du må godt komme og... Hvad bliver han interviewet om? Det er sådan lidt om... det er fordi, vi er ude med Christiania TV og tage en lille måling på staden, hvad der sker og sådan noget, og... Ja, vi har cirka 19 grader. Blivet til mild blind. Ikke lige så meget kriminalitet, som der plejer at være. Nej. Og hvad hedder du? Jeg hedder Honik. Anton Honik. Ja, det er det, altså... Agent 1407. Agent 1407. Honik, nu kender jeg dig jo godt, jeg ved, at du bor herude på staden. Hvordan har nedlukningen af gaden påvirket dig, eller hvad ser du ske herude? Jeg vil sige, alle de gange, der er sket sådan noget her før, der har jeg godt kunne kigge sådan i krystalkuglen og forudse, hvordan det vil ende. Der må jeg indrømme første gang nogensinde, det kan jeg ikke. Men det er, jeg vil ikke sige det, som sådan har påvirket mig. Sådan andet end hvad jeg ser, når jeg går ud af min hoveddør og sådan. Ja. Synes du, det er... Altså jeg tænker, når jeg går igennem gaden, så ser jeg, altså, der er færre folk. Hvad er dine tanker om det? Tror du, folk vil komme tilbage til Christiania, sådan, når der ligesom er kommet lidt ro på? Det kommer an på, hvad Christiania gør. Og du skaber et tomrum af en eller anden art, så bliver du nødt til at fylde ud med noget andet. Så det må tiden jo vise. Men jeg er da lidt bekymret for nogle af virksomhederne i længden. Helt sikkert, fordi de har sgu brug for, at der er kunder. Ja, jeg elsker den her måde at interviewe på, hvor dig, der interviewer, sidder ned, og ham, du interviewer, så står op. Det kan jeg godt, det er rigtig stadig sagt, det kan jeg godt lide. Ja, men også fordi, at normalt så er det jo altid mig, der er den højeste, og står sådan, så det vil ligesom vende tingene om nu. Det er også meget fedt for mig at prøve. Det for en gang skyld, så kan jeg kigge lidt ned på dig, Lars, ikke? Det er det, jeg skulle også bruge for, at skære en gang imellem. Men jo. Når det så sagt, så vil jeg lige gå ind og købe en kop kaffe. Helt sikkert. Apropos Christianias virksomheder. Sådan, det bliver helt meta-reference her. Jo mand, Honik, tak fordi du lige kom over. Jamen, jeg tror vi danser videre. Helt sikkert. Christian, og mange tak til dig. Ja, selv tak. Og vi ses rundt omkring i bygningen. Vi ses derude. Vi ses. Yes. Det var så klumpen, eller Christian, som har studie oven på vores tv, så derfor ser ham jo en gang imellem. Så er det Honik. Skal vi lige gå over og kigge på indgangen, fordi nu blev det jo nævnt her før, at der var ved at ske noget herovre, og det er der også. Der er blevet lukket af den legendariske drageport, der plejede at være her. Det var sådan en fin drage hen her. Den er blevet væltet. Og så er der... Så kan I se, så er der som sagt gang i noget renovering herude. Ja, som I ser, så er det her lidt af en byggeplads lige nu. Det bliver spændende at se, hvad der sker senere, og hvordan det kommer til at se ud, når det først bliver sat i stand. Ja, lad os prøve at rykke videre. Nå, jamen det var så renoveringen af hovedindgangen, I lige fik et lille indblik i der. Vi ville stille og roligt bevæge os videre ned igennem Christiania. Hej, hej. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Hvordan kan det være, at jeg er her i dag? Hej, jeg hedder Gustav, jeg har lige taget solcreme i ansigtet. Men det er fordi, vi lige har fået fri, og vi har kun 2 dage tilbage, fordi vi er 3. gear. Og kulturcaféen, en dag. Og kulturcaféen er billig, og der er gode sidepladser. Og vi samkunder. Vi går på gymnasiet lige ved siden af. Derovre. Hvem vil sige noget? Bella, fortæl om din mand. Og jeg gør det. Ja, fortæl om dig. Ja, men altså, det er jo meget hyggeligt at komme her på Christiania hver dag, når man har en flot mand som Tony Montana dernede, der lige komplimenterer en hver dag. Så det er derfor, jeg kommer her, men jeg ved ikke, hvad de andre. Nogle andre vil sige noget. Giant 3 år. Så I kommer stadig på staden, selvom Pusher Street er lukket. Ja, ja. Så betydningen for Pusher Street for jer,
Hvad har den været, at den er lukket? Jeg synes, det var lidt uhyggeligt, den lukkede, fordi de var meget søde egentlig, dem der stod i båderne. Catcallet, ikke guys? Nej, okay, jeg synes, de var meget søde. De catcallede rigtig tit. Men jeg synes, de var meget søde. Nå, det ved jeg ikke. Ej, de er sgu bare... Jeg har faktisk en kommentar. Jeg synes, det er dejligt, at Pusher Street er lukket. Fordi... Jeg synes, der er mere roligt på Christiania nu. Jeg synes, der er en bedre vibe. Der er ikke sådan... den her. Ja, ja, men det er der jo alle steder. Men der er mærkelige mennesker på den fede måde. Og Pusher Street var bare lidt voldsomt nogle gange. Så vi er glade for, at det er lukket. Det betyder ikke så meget for os. Tak. Preach. Vil du stille os endnu et spørgsmål? Ja. Men det er faktisk mest til jer piger. Hvorfor har I sagt til drengene, at de ikke må udtale sig? De er så stille. Altså, de passer. Altså, du har fået, du hedder Anton, og du har fået lov til at sige noget nu. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså... Ja, men altså, jeg kan godt lide Christiania, fordi jeg har super fredeligt, og når det er godt vejr, så er det rigtig dejligt at sidde herude foran og nyde et eller andet at drikke en kaffe eller whatever. Hvem plejer du at tage derhen med? Vi plejer altid bare at være her i pauserne, jo, fordi der er lidt læg. Nu må vi jo ikke ryge smøg i skoletiden, men herinde der er der rimelig godt fjul, og der er rigtig mange mennesker, og folk er glade og smiler hele tiden, ikke? Så har super hyggeligt. Så du kommer her lidt for at chille, og også lidt for at ryge smøger? Ja. Da jeg var ung, der var Christianshavns Gymnasium kendt for, at I alle sammen kom herover og røg fede. Ja. Det gør vi ikke. Det gør I ikke? Nej, det er fandme godt, I er fornuftige. Det er god stil. Altså, jamen det er faktisk ikke sådan en ting, vi gør så meget på gymnasiet, faktisk. Jeg tror mest af alt stigmaet, det kommer af, at vi ligger sådan, vi er naboer, ikke? Så det vil ligge til højrebenet og gå over i pausen og sådan noget og ryge, ikke? Men det er der faktisk ikke rigtig nogen af os, der gør. Fornuftige unge mennesker. Yes. Hey mand, tak for kommentaren, Anton. De smukke unge mennesker. Det er rigtigt, de smukke unge mennesker. Det er det. Må jeg lige komme ind af anekdote? Ja, selvfølgelig. Okay. Du må også godt sige, hvad du hedder. Nå, jeg hedder Laurits. Og Adam og jeg, vi har været hernede af flere omgange, fordi vi har magnetfisket i Christianiasøen. Der er meget lort. Vi har fanget en cykel. Og vi har fanget en fisk på en magnet. Ja, også det. Og der ligger... Og et par Ray-Ban solbriller. Og der ligger en knallert ved Christianiabroen derovre, som vi kunne få. Ja, for det er vi ikke stærkt nok til. Men ja, det var lige bare det, jeg. Men der er meget lort. Vi træner i fitness. Så når I har trænet nok i fitness, så henter I knalderen. Så kommer knalderen. Meget miljøbevidste. Det er god stil. Det var så et repræsentativt udsnit af 3.G fra Christianshavns... 3.A! 3.A fra Christianshavns Gymnasium. Tak fordi I gad at snakke med os. Ja. Jamen det var så... 3.A fra Christianshavns Gymnasium. Nogle sunde, unge, smukke mennesker, som... De tager selv unge, smukke mennesker. Jeg tænker, sunde, de ryger ikke og sådan noget. Det er sgu meget god stil. Jo. Hov! Tony! Tony Montana! Ja? Så må... Hvis folk kan trække stregerne, så må de selv gøre det. Han blev nævnt i interviewet. Vores fantastiske Tony. Vi går lige herned. Vi skal lige... der er sådan dejligt her, roligt. Og så har vi jo en af de attraktioner, der er her på Christiania. Thomas Dambos trold. Og den står lige her. Og ja... Den er jo bygget af Thomas Dambo og hans troldebyggerhold, og hvis der er nogen, der ikke ved, hvem han er, så har vi på Christiania TV et helt fantastisk interview med ham fra 420 sidste år i 23, hvor han fortæller lidt om, hvordan han voksede op i en busk herude. Og også lidt om hans trolde, men tjek det ud. Og bagved trolden, der har vi Alice Wonderland, skatehallen. Jeg havde egentlig tænkt, om man skulle derind og kigge, men man plejer at høre, når der er folk derinde. Vi vil stille og roligt bevæge os over mod Carl Madsens Plads. Og Carl Madsens Plads,
Det er en plads, der, eller en form for handelstorv her på Christiania, hvor man kan købe alt muligt. Man kan købe joint-papir, man kan købe piber, men der er også folk, der sælger smykker, og folk, der sælger tøj. Og her har vi lige starten af Carl Madsens plads lidt udenfor. Og masser af godt humør og smil. Jamen, sådan er det altid her. Har du lyst til at snakke med os, kammerat? Hvad skal jeg sige? Jamen, vi vil bare høre lidt om din dag her på Christiania. Hvordan har din dag været? Min dag har været rigtig dejlig i dag. Det har den været jo skønt, og ja, men der er god stemning, og folk er glade. Jeg vil selvfølgelig gerne have, at der ikke var så meget politi her, og det er fint nok, at banderne er væk, men det ville være rart, hvis folk kunne få lov at ryge en joint i fred igen og slappe af. Og, altså, det skal jo ikke være sådan, så det er en politistat lige pludselig. Det er i hvert fald min mening om det. Så, men ellers er det jo et skønt sted, Christiania, og alle er jo velkomne. Så længe man bare behandler andre folk og opfører sig ordentligt, så kan man jo ligesom gøre, hvad man har lyst til. Hvordan har nedlukningen af Pusher Street og politiets patruljering påvirket din forretning? Altså, jeg kan jo godt se, at der kommer færre mennesker nu til Christiania, end der gjorde før, ikke? Og nu kan man jo sige, at jeg sælger smykker, så jeg har et bredt udvalg af kunder. Men der er jo mange butikker, såsom madbutikker og bageriet og de andre madbutikker, der er her, og værtshuse. Altså, de lider jo virkelig under det, fordi gaden genererede jo en masse penge også, og de købte deres frokost og deres kaffe i det der, så de lider under det. Og så de folk, som lokale, som kom herud og brugte Christiania for at spille et spil backgammon og ryge sådan en lille joint i fred og ro, de kommer jo heller ikke, fordi at politiet patruljerer så meget, og det synes jeg er rigtig synd. Jeg ved ikke, om I ved, det er Kosmopol, der var jo en artikel for bestyreren nede for Månefiskeren, som blandt andet også beklagede sig over det, ikke? Og nogle gange kan det jo føles som om, at vi har udskiftet nogle bander med en anden bande, ikke? Som går rundt og ligesom ikke altid er så flinke over for folk. Men det skal også siges, jeg har snakket med mange af dem og udtrykt min mening, og du ved, de er jo flinke nok til at høre på, hvad vi har at sige. Problemet er jo bare, at deres ordre kommer oppe fra. Så du ved, er man ansat i politiet eller militæret, så er der altså lidt kæft, trit og retning, ikke? Ja, man kan sige, at den nye bande, de går jo rundt med rygmærker herude. Det er jo det, og det har jo altid været forbudt at gå herude, siden vi smed bullshit ud i sin tid, ikke? Jeg vil rigtig gerne have, at den der anden bande også forsvandt, ikke? Det er fint nok, der går et par flødehatte rundt og bare siger hej. Ligesom det billede i gamle dage, hvor de fulgte enderne over lyskrydset, ikke? De kan følge gymnasieeleverne tilbage på Christianshavns Gymnasium, så de ikke bliver kørt ned. Så er det fint, ja. Og det er jo sådan noget, som vi blandt andet skal bruge politiet til, ikke? Og så sådan, så de kan koncentrere sig om de mere vigtige opgaver i samfundet, såsom indbrud og overfald og mord og den slags, ikke? Der er det jo vigtigt, at vi har politiet til den slags. Det er det, og der kan man så sige, at det er lidt paradoksalt, at efter Pusher Street er lukket, og der har været politi herude, ja. Så var der jo en helt indbrudsstime i gang, hvor der var en torsdag, hvor der, jeg ved ikke, hvor mange butikker, der blev forsøgt indbrud på, eller var indbrud på. Og det er det, jeg mener. Det er jo sådan noget, vi skal bruge politiet til. Altså, vi har jo kun så mange ressourcer, og de ressourcer skal bruges på en fornuftig måde. Og hvis vi kigger til resten af verden, blandt andet Tyskland, jamen de har jo set lovliggørelsen af den eneste vej forud for det her problem. Altså, de har prøvet war on drugs i 50 år. Det virker ikke. Det skaber bare en masse brudte menneskeliv, masse vold, giver penge til banderne, og det er der jo ingen af os, der er interesseret i. Ikke? Vi vil jo alle sammen gerne have et fredeligt samfund, hvor folk kan hygge sig. Og jeg vil også mene, nu ryger jeg ikke selv has, men jeg vil mene, at det må være ens egen sag, om man har lyst til at ryge has. Og man gør vitterligt ikke skade på nogen andre ved at sætte sig ned i solen, rulle sig en lille joint og ryge den. Og så måske også drikke en grøn tuborg, som er fuldt lovligt her i Danmark. Okay? Så det er sådan noget, som jeg synes, vi skal fokusere på. Fordi det andet er bare drønærveligt og virkelig synd. Tak fordi du gad udtale dig, Nick. Selv tak. Fortsat god dag. I lige måde. Vi vil rulle stille og roligt videre hen mod Carl Madsens plads.
Vi var lige i starten her. Det lille strøg inden. Har vi en lille båd, hvor der bliver solgt nogle malerier. Jamen, så dem kan vi godt lige kigge lidt på. Ja, så tænker jeg, at vi lige stille og roligt går en tur rundt. For jer, der ikke kommer ud, så kan I jo se, at der er faktisk der er fuld gang i den her på Carl Madsens Plads. Alle butikker er slået op. Nogle dage, når man er herude, nu er vi her jo en fredag, så der er lidt flere mennesker. Men nogle dage, når man er herude, så er der kun en eller to boder, der har åbent, så så ud til at være gang i den. Så vi går lige rundt og kigger lidt. Hej. Vi har det godt, vi har det godt. Det er Christiania TV. Yes. Why you ask the government regime, what's this man, what they did with this place, man? This place is can, very can we do it one more time from the start, because I didn't get the mic to you first. Yeah, because this place, it was very famous to people around the world. They know Christiania, we are going to see Christiania. Nobody knows where it's Denmark, but everybody says, Christiania. But famous places, man. What they done? What they done? Nothing. Just destroy. People, this stuff shocking. It looks like ghost town, man. This has a spirit from 1971. What they done? Who decided? I don't know. It looks like North Korea, is it? Yeah, man. What is this? What you're doing, man? What's your name, my friend? Utanka. Yes. Utanka. And my brother is our shop. This is your shop? Yeah, me and my brother. How? No, it's very business down, man. You don't see. You look at. People, they're frightened to come inside, and nobody coming, nobody shopping. Just we open and looking at people, people panic. Very bad, you know. I don't know, they did big mistake, you know. They should have developed this place as a famous, they destroyed. I don't know who decided this stupid decision. Simply, they lost this. I think it's been a long time coming. Yeah, exactly, you know, but who's beside this crime? I don't know. But the question, you shouldn't have done it like this, because there's a lot of people there in business, a million people, they come in this. It's not only for a smoke, they come in spirit of this place. It has a spirit. Very old spirit has, you know. It's not but the spirit is still here. Yeah, spirit is there, but sometimes, you know, it put this kind of shock, frightening people, you know. People, they give wrong news, people, they confuse. They don't give correct news what's going on, you know. It's important. When the media give rubbish, you know what I mean? Bam, bam. Result is something else. Very bad. That's very bad, you know. I hope they will change the decision, you know. They have to change it, you know. You see what they done it, you know. It looks like it looks like a war, you know. War zone over there. Nobody walking through. Everybody panic. You know? This land was of people coming to peace. Now is land of panic. What will happen? What are you guys? No, it's not good. But we are in Denmark, man, not North Korea. Really, simply, like, look, forcing you. You're Danish. Denmark has spirit of highest level living. Shouldn't be pressure, man. What is this? Democratic society, this is? No, it is not. No, it is not. Thank you for the interview, and I hope people, they wake up. It's some good place. They will see the who is in government in charge, when they pay attention. That's very important. The question of what you do or don't. Attention is very good things. People, they have to pay. We have to pay attention with our what we are doing. That's very important. True. And I wish you guys a good one. You know, you're getting. You too. You too. Good luck. Thank you. You too. Have a nice day. You too, gentlemen. Thanks. Det er sådan, det ser ud på Carl Madsens Plads lige nu. Alle butikker er åbne, faktisk også lidt kunder, men som vi fik at vide af den kære mand derovre, så er der er ikke så meget gang i butikken, desværre. Så skal vi lige kigge her. Det er det sådan en pusher street show lige nu, mine damer og herrer. Det er gravet op. Der står en gravko. Skal vi prøve lige så langsomt at bevæge os ned igennem, lige at kigge rundt, som I kan se. Kig lige hen over der, Oscar. Det hele er gravet op. Der er ved at blive lagt rør. Det er hegnet ind. Bærerne har måttet lukke deres hovedsal her. De har sådan en lille café om på den anden side.
Og ja, som sagt, stadig sand i gaden. Og her, legendarisk institution på Christiania. Operan. Nå, vi kommer videre her. Her har vi Grønlænderhuset. Det kan vi da også lige kigge lidt på. Der er døren lukket. Det var jo desværre her, at en mand blev skudt her i sidste august. Og nogle uskyldige også blev såret. Nok meget grund til, at tingene ser ud, som de gør lige nu. Kigger vi lige hen over her. Så har vi en lille installation her, som er kommet hernede på pladsen ved Pussy Street. Ja, vi har været rundt på pladsen. Vi står lige herovre ved Gaza-striben. Der er forholdsvis tomt. Der er ingen pusher. Men til gengæld, så sker der ting hernede. Dart 301 konkurrence lørdag den 18. i 5. kl. 17. Det vil sige morgen. Ja, desværre når I ser det her, så er den jo nok afholdt. Og hvad vil vi finde ud af, hvem der vinder? Men vi vil bevæge stille og roligt over af mod Nemoland og se, hvad der sker her. Der er der lidt mennesker her på Nemoland, men det er ikke, som det plejede at være. Sådan en solbeskinnet fredag i maj, lige op til pinse, der plejer der at være helt fyldt her. Det er scenen. De er vist ved at gøre klar til søndagskoncert. Det er her på søndag. Meget stille og rolig stemning her. Stille og rolig. Vi vil gå videre op mod Månefiskeren og se, hvad der sker der. Og derfra vil vi bevæge os ned gennem Langgaden. Men følg med, ja, så er vi med Månefiskeren. Og Christiania cykler. Det er her. Jamen som sagt, vi er lige her midt imellem cykelværkstedet, Christiania cykler og Månefiskeren. Hvad fanden, Jannik? Godt at se dig. Ja, det var Jannik, arbejder inde på Månefiskeren. Han er ikke bange for at være på kamera, men det er der en del mennesker her, der ikke har så meget lyst til. Så vi følger lige tæt på mig, og så går vi en tur ind i Månehaven. Og så drejer vi indad mod Månehaven. Ah, come on, we just agreed you wanted to talk with us, Al Pacino. No, not me, man. Not you, no, we just... I want to be unpopular. So, det er Månehaven. Vi går herover, her sidder der nogle sprøde typer og jammer lidt. Dem tror jeg godt, vi vil. Har I noget imod at være på kamera, de her? Hvad er i dagens tema? I dagens tema? Ja. Hvad er dagens tema? Dagens tema, så ryg dig. ryg dig, jeg siger, flyt dig. Vi render rundt og digter vores egne rygter. Nej, det gør vi ikke. Vi er rundt for at se, hvad der sker på Christiania i dag. Ja. Og sådan lidt, hvordan staden er blevet efter rydningen af Pussy Street. Så, fedt, man. Okay. Jeg starter med, nu ved jeg godt, hvad du hedder, men jeg skal lege journalist, og vi laver sådan en god dag. Hvad hedder du? Jeg hedder Johan. Hej, Johan. Ja. Hvordan har din dag været, Johan? Den har sgu været dejlig. Jeg har siddet her i Månehaven hele dagen. Jeg nåede at spille skak og snakke musik og... Ja, mere skak. Og nu er jeg her faktisk. Jeg har selv min lille ukulele med, og det er sådan, det skal være. Vi elsker solen. Vejret har været godt i en uge, ikke? Og det bliver ved. Så vi holder det i live som en af de få stamgæster her på Månefiskeren. Hvor vi føler, at de fleste, der...
kun er her for at ryge, jamen de er væk, men vi er slet det, der holder det i live, også, og inklusiv jer. Vi er de gode stamkæster, ikke fordi de andre er dårlige, men jeg tror, jeg forstår, hvad vi mener. Ja, du kommer lidt ind på det nu, så jeg vil spørge, formulere dig sådan her, hvordan ser du Pussy Streets lukning påvirker antallet af besøgende på staden? Ja, drastisk. Jeg vil sige 80-90% færre, og så er det selvfølgelig, turisterne har en mere stabil masse, men det er rygtet, der ikke er noget at sprede sig hurtigt nok. Men det kommer vi til at mærke lidt mere af, tænker jeg, fremover. Men lokalt, det er der, hvor reaktionen har spredt sig som ringe i vand. Det er helt sikkert. Men så er der også os, der kommer op på Christiania på grund af naturen og mentaliteten, folket og kulturen og ja, sammenholdet. Ja. Helt sikkert. Så hvis nu Christiania lukkede helt, hvor vil du så gå hen? Det er et godt spørgsmål. Det kommer heller ikke til at ske. Det var hypotetisk. En park. Så må der være en anden park. Ja, men fremtidsskoven, den er svær at slå. Nu har du været lidt inde på det nu, men nu hører du betegner dig selv som stamgæster. Jeg har også set dig herude nogle gange, så den betegnelse kan vi godt gå med på. Hvordan bruger du Christiania? Hvad bruger du Christiania til? Som et fora udveksling af rigtig mange gode idéer og kunst og ja, sammenhold også, ikke? Og det er jo lige pludselig, så kommer der en social cirkel. Du møder businessmanden med kubanske cigarer, og så møder du den helt omvendte type, og du har altid en vej at snakke, og keder du dem, så kan du bare sætte dig på bænken ved siden af, og så kan du snakke om øst i stedet for vest, ikke? Helt sikkert. Ja. Så det er åbenheden herude? Det er, og det er en helt unik mentalitet, der er herinde, i forhold til åbenheden, og den der mangfoldighed med folk er sådan... Altså væk fra byens stress og den der overfladiskhed, den forsvinder lidt. Så det føles lidt som en slags isoleret landsby, og det er jo vel det, som vi kendte for. Men man kan først rigtig mærke den, når det er, man faktisk sætter sig ind og snakker med nogle af os, og jeg har nogle dage frem for at gå hurtigt igennem Pusher Street, som giver et helt skævt billede på, hvad rigtig Christiania er, fordi at jeg føler, at jeg går nogle gange, altså jeg har i flere år nærmest gået udenom Pusher Street, fordi det er her sjælen ligger. Det er alle de her små, hyggelige afkrog ind imellem, der gør Christiania til Christiania, og jeg føler ikke, at Pusher Street har tabt sin identitet på grund af dem. Helt sikkert. Ja. Jamen, mange tak, fordi du vil snakke med os, Johan. Ja, selvfølgelig. Så må du have en fortsat god dag. Håber, du får spillet noget mere skak. Det kan jeg også. Helt sikkert. Vi må tage et spil om lidt, ikke? Jo, det kan godt være, at vi skal lige ud og være færdige med alt det her. Held og lykke. Jeg må også indrømme, at du er bedre end mig. Jeg vinder 1 ud af 10. Du må finde en, der er lidt bedre end mig. Vi ses, gutter. Det var Månefiskeren. Vi bevæger os stille og roligt videre. Eller vi er gået lidt videre. Vi er kommet her til Langgaden. Christianias Langgade. Op igennem her, der finder man blandt andet en legeplads. Man finder indkøberen, Christianias indkøbscentral, og man finder morgenstedet. Så det går vi op og kigger på. Nej, forresten, glemmer der helt. Man finder jo også Marius' kunstværksted. Kan du lige... Hej. Det er virkelig, virkelig en smuk dekoreret bygning, det her, hvis I kigger. Det er Christianias kunstgalleri. Står eller Christiania Art Gallery, hvis man skal være helt præcis. Vi bevæger os over mod morgenstedet nu. Det er lige her. Det der fantastisk hyggelige, organiske og vegetariske køkken. Jeg mener organisk, det må være det, vi kalder økologisk, så vidt jeg husker. Men lad os prøve at gå ind og kigge og se, hvad der sker. Jamen, efter lidt søgen, og vi var lige ved at give op og sådan noget, så fandt vi Reza, der er kok her på morgenstedet. Og så vil jeg starte med at sige, hvordan er din dag gået her i dag? Det har været en rigtig god dag. Dejlig dag. Masser af søde mennesker og også tilfreds med dagen. Ja, med maden, synes jeg også er der.
God dag. Har I haft travlt? Og... Ja, det synes jeg. Altså ikke sådan sindssygt sommertravl, men godt flow og ja, masser af mennesker. Ja. Det er dejligt at høre, fordi der er en del virksomheder ude på Christiania, der virkelig kan mærke nedlukningen af Pusher Street. Hvilken betydning har det haft for morgenstedet? Altså, helt sikkert da det var skyderi og sådan noget, det synes jeg godt, man kunne mærke. Det var ligesom det påvirket. Men ellers ikke rigtigt. Altså, vi har i alle årene haft helt andet klientel, og vi har haft helt andre type gæster, og det har ikke været sted, hvor folk har kommet for sted at ryge. Og så på den måde, så jeg synes ikke, vi har kunne mærke. Vi ligger også på det her side, Christiania, som er mere fredeligt på den måde, men ellers synes jeg, at nej, jeg synes, vi har i mange år prøvet på arbejde med en helt anden kultur, som nu jeg synes mange andre steder, som også er startet på det. Vi har ikke haft alle mulige bøller, der går rundt her, og så på den måde, synes jeg. Ja, så. Ja. Ja, fordi måske det er meget at generalisere, men måske sådan en lidt hård type nede fra gaden, der er lidt pumpet, heller ikke spiser så meget vegetarisk mad. Ja, desværre først når de er syge eller fejler et eller andet, så kan man sige, nå okay, de begynder at komme her, altså, ikke? Men ellers nej, det er det. Altså ting, de hænger sammen, og så ja, altså også... For mig, det er, i mange år har jeg gået og ærger mig over, at det har mange af de ting, der har været tilbud af musik, arrangementer, så det har bare været mest noget, som har styrket mere den forkerte kultur. Hvor jeg synes, at nu det er ligesom lagt op til noget andet, og jeg håber, at det er ligesom det, sidste ende legaliseret. Altså, det er ligesom... Ja, så. Så, men hvad i forhold til, du siger, at efter skyderi og sådan noget, jeg har haft jævnt kundestrøm, hvad der var Pusher Street lukket? For der er der virkelig mange herude, der siger, at vi har ikke rigtig så mange kunder. Ja, men det er fordi også, altså der er også mange steder selvfølgelig, det har også været sådan, hvor folk har kunne komme der og ryge deres daglige joint og lige købe noget drik og sidde og hænge ude. Selvfølgelig alle de steder, det er totalt påvirket, især nu, hvor de ligesom, okay, de... har været efter banderne, men de går generer alle mulige velfungerende mennesker, som har, og ligesom har det som deres daglige ting. Så på den måde helt sikkert kan jeg godt se, at mange steder de virkelig ramt. Ja. Hvordan bliver I påvirket af politiets patruljering? Kommer de herind? Altså, de kan godt finde på at komme, men jeg synes ikke, nej, jeg synes, de har været, altså, jeg har ikke oplevet dem ubehageligt, jeg har ikke, og igen, det er, jeg tror også, at de er heller ikke, de kan også godt se, at de kommer ikke til at stoppe folk med ryge fra en dag til en anden dag, og de kan også godt se, at hvad der er for nogle mennesker, de har med at gøre, og det vil jeg ikke, altså, jeg føler ikke, vi er bliver ligesom, det foregår heller ikke noget her på den måde. Så det er også, og de gange, når de kommer forbi, så kigger de, men jeg synes ikke, de virker sådan. Men nogle gange generelt synes jeg, at for eksempel de gule vest, som skal ligesom skabe mere tryg stemning, mange af dem, de går, og de ser ikke særlig rar ud. Altså de, for mig, det virker som om bare, de ser en her, så er man allerede lagt i en... Ja, jeg er allerede dømt for at være kriminel. Ja. Så på den måde synes jeg, at det er virkelig ærgerligt, at det er den vibe, man mærker på det. Men ellers nej, jeg synes vi oplever, ja, både for folk og for det ene og det andet, en god vibe. Helt sikkert. Hvor lang tid har du arbejdet her på morgenstedet? Og jeg har været der mange år, altså, ja, lige, altså under en år, men lidt over 20 år. Det er også svært at komme væk. Det er et fantastisk sted, dejlige råvarer og fantastiske mennesker, og det er virkelig en fornøjelse at komme hver morgen og få vi ud af dagen. Så du er glad hver dag, du går på arbejde? Det synes jeg for det meste. Altså, det er også altså, rammerne. Der er så mange fede ting ved det her sted, hvor... Også her har vi mulighed for at skabe noget, som man synes, det mangler derude. Så det er vores... Nogle gange går det langsomt, nogle gange går det hurtigt.
Skynd dig langsomt. Ja, man. Så. Helt sikkert, Ressa. Tak, fordi du vil snakke med os. Ja, man. Fantastisk. Og held og lykke. Og... Jo, mange tak, mange tak. Tak. Så, jamen, det er jo, du har Ressa. Morgenstedet. Ja, man. Et sted, man burde komme ind og spise en mad en gang imellem. Specielt, hvis du er vegetar. Bare nærmest ikke en anden sted at gå hen. Men vi går så godt stille og roligt tilbage igennem Langgaden. Ciao, che sei italiano? Sì. Allora, scusa, ma che state facendo? Cosa state facendo? Televisione per Cristiania. Ah, ma e dove viene in Italia? Lo fate? Lo mandate? Beh, va su YouTube, si può vedere? Ah, su YouTube? Sì, sì, sì. Ah, ma quando esce su YouTube? Probabilmente tra due settimane, una settimana. Ah, allora si guarda, anche in Italia allora. Sì, si può vedere su un canale che si chiama Cristiania TV Online. Ok, perfetto. Possiamo chiedervi una domanda? Sì, certo. Come mai siete qui a Cristiania? È la nostra prerogativa, volevamo vederla, volevamo vedere una curiosità, no? Vedere come si vive. Sì, la prima volta, siamo venuti in vacanza 3 giorni, allora avevamo 2 ore libere e siamo venuti qua. Vederla perché, insomma, è un po' che lo sentiamo nominare, allora volevamo vedere com'era la situazione. È bellissimo comunque. Bellissimo, bello. Anche voi siete bellissimi. Grazie. Proprio io, guarda, mi ci vuole una maschera. Oh, stai attento perché spacchi l'obiettivo, Ciao. Ciao ragazzi. Ciao. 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 Vi er efterhånden ved at være færdige på vores tur her rundt på Christiania. Vi har fået besøgt nogle virksomheder. Vi har snakket med nogle turister. Vi har snakket med nogle gymnasieelever. Og vi har snakket med nogle lokale. Og nogle af dem, som er brugere herude. Og jeg håber, I har nyttet sig med. Og indtil vi ses igen, så må I have det rigtig godt. Og jeg håber, solen bliver ved med at skinne, som det gør i dag. Boom.